Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi åbne den her et nyt ur. Og der er den lige nu. Jeg vil meget gerne smide et like. Så laver vi flere de her videoer. For eksempel, når jeg får en iPad. Så tager jeg lige. Lige 2 sekunder. Nok. Sådan der. Så hvis vi lige gør sådan der. Sådan der ser den ud. Heldigvis tror jeg, der kommer på. Det var en forsikring, og når mit gamle ur gik i stykker, der fik jeg et endnu bedre ur. Jeg ved ikke hvorfor. Fik bare et endnu bedre ur. Andet ur har min lille søster på. Så ja. Vent lige 2 sekunder igen. Nu kan I se den sådan her. Jeg ved ikke. Det her det er bare beskyttelsesglas. Og så er lige på. Nu skal jeg også rum. Se lige. Skal jeg også se sådan her. Kan I se den? Nå. Se. Hvordan gælder hun til? Så. Den er meget god. Finder jeg nu, så lige se en højtaler, flere højtaler der, højtaler på den højtaler. Nej, det er der ikke. Kun en der, og en de her andre der. Hvilket skal jeg se, det tror jeg nok ikke kan. Nå, jeg skal kigge lidt på telefonen. Se om den kan, og den kan tage videoer. Okay, du. Så jeg synes ikke, det var en video, det der. Okay, jeg har ikke nogen billeder. Jamen, det var fordi, jeg holdt telefonen. Nå. Det er altså 30 grader udenfor. Det er simpelthen varmt, mand. Musik. Okay, skal jeg lægge et SIM-kort i? Så jeg skal lægge et SIM-kort i, før jeg kan downloade flere ting. Hvad er det? Kigger vi på lige om lidt. Hvad? Okay. Skidt. Okay. Det er et godt stykke. Nu er der ikke mere. Jeg kan ikke ind i endes lige nu. Hvad var det ikke? Det var så højt. Sådan der. Der er en oppe på fuld. Fuld gas. Internet, air, video timer, 12 timer, skal vi se, prøv med 12 timer, se hvad der sker i morgen, kom nu, tryk der, og jeg havde det her svært at gøre det med den her på, det her når man tager det af.
C'est un bleu non, ça va aller plus vite que tu penses. Nous, faire la. Juste nous, faire la non. On est juste là. Vas-y. Désolé, je ne compte pas dans les graphiques. Le final est ce qu'il y a vite. Like, do it till I see you on another video. Yeah. Okay, so I'm gonna get to the house. Oh, it's fun. Yeah. That's more hardy. I got a lamp, something, lonesome. So what's that? Some hardy. Was it all again? Okay, someone nicely slapped it off. No. Hvad er det? Hallo? Spil? Oh, er det ikke et spil? Men den virker meget godt. Meget hurtigt. Der er en. Okay. Og rolig at stå i sovers. Hvad er sket der? Er den gået ud? Så er en sådan ikke særlig god. Nå. I kan godt se, hvad klokken er. Ja. Hold os op, Simon. Vi laver til mor. Se, hvad der sker. Altså. Det er ikke min egen telefon, det er min mors telefon, det her. Hun er min telefon, den havde ikke særlig meget strøm, så var det ikke sikkert, at jeg kunne optage 8 minutter. Men der er gået 8 minutter. Så ja. Det har jeg forstået, at vi ikke kan. Hvis vi nu laver en mere video med, som er længere, så så vil jeg gerne have 100.000 likes, så vi er rigtig glade. Så må jeg også have noget og subscribe. Og så må jeg også smide en kommentar. Lige ned i kommentarfeltet. Så hvis I har noget at sige, vi ses i næste.
video. Daran.